Mere end 10.000 nye boligkvadratmeter er på vej i og omkring det tidligere Faaborg sygehus, da de kommende år skal udvikle sig til et helt nyt og attraktivt boligkvarter i Faaborg. Det statslige ejendomsselskab Freja er i gang med at udvikle sygehuset til et kvarter med både private og almene boliger, samt eventuelt bofællesskaber og en offentligt tilgængelig park i området. Planen er at indrette den oprindelige sygehusbygning til almene boliger, fjerne nogle af de mindre kønne tilbygninger og i stedet bygge nye rækkehuse. Mellem bygningerne skal skabes varieret have- og gårdrum med træningsfaciliteter, petangbane, legepladser og plads til fælles økologiske nyttehaver og drivhuse. De nye boliger vil være mellem 60 og 130 kvadratmeter og skal være med til at sikre nye bosætningsmuligheder til nogle af de i alt 2.000 nye borgere, som Faaborg Midtfyn Kommune forventer at tiltrække de kommende år. I løbet af sommeren forventes kommunen at sende en lokalplan, der skal muliggøre projektet i høring. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.